Hej, og tusind tak for et rigtig godt kvarter eller 20 minutter sammen med jer. Jeg håber, at I nød præsentationen. En sidste pointe fra os, det er faktisk, at vores kunder, de skriver jo rigtig oftest til os med nogle spørgsmål omkring, hvordan de bruger deres produkter. Og vi har oplevet, at den bedste måde, vi kan give dem et svar på, det er ved at give dem et personligt svar. Så det vi oftest gør, når folk stiller spørgsmål på f.eks. Instagram, Facebook, andre sociale medier, det er i stedet for at bare skrive tilbage, så laver vi en lille video som den her, og så sender vi det til dem, både fordi at det giver noget mere personlighed og noget mere sådan tilknytning, men også fordi at det kan give nogle flere nuancer i svarene, så de kan faktisk få et meget bedre svar. Og det er også samtidig mere effektivt for os at besvare på den her måde. Så vi synes bare lige, at I skulle se, hvordan en kunde vil modtage et svar, når de stiller os spørgsmål omkring noget specifikt. Så rigtig god dag, og ja, vi glæder os sindssygt meget til prisoverrækkelsen. Det betyder bare så sindssygt meget for os, så vi glæder os virkelig meget. Hej!